Jeg hedder Tina og er til daglig produktchef for Intelligate-løsningen. Situationen er den, at vi i de seneste år ikke har udviklet på Intelligate, grundet at vi har introduceret en helt ny Unified Communication platform. Intelligate er stadig en meget pålidelig platform, men kravene, der stilles i dag til mobilitet, integration, gennemsigtighed og overblik, kan ikke helt imødekommes. Men hvad er dine behov i dag, og ikke mindst dine muligheder? Hvad koster det at skifte til Mitals nye Unified Communication løsning? Hvad vinder du, og hvordan sikrer du dig, at overgangen til en ny løsning sker sikkert, smertefrit og nemt for medarbejderne? Alt det kan Mital hjælpe dig med at få styr på. Mange af vores kunder har allerede skiftet til fremtidens kommunikationsplatform, og vi hjælper naturligvis også gerne dig. Vores kunder har med en ny løsning blandt andet oplevet markante besparelser på trafik, øget fleksibilitet og skalerbarhed, bedre understøttelse af arbejdsgange og ikke mindst gladere kunder. Lige nu og i en begrænset periode tilbyder vi vores eksisterende Intelligate-kunder, at de kan skifte deres nuværende løsning til en ny og tidsvarende løsning på yderst fordelagtige vilkår. Kampagnen giver mulighed for helt op til 60% besparelse, og det er jo værd at overveje. Hvis I har lyst, vil vi også rigtig gerne hjælpe jer på vej, så kontakt os.